Jeg står i det og venter på mig. Ja, der var sgu lige købe hul 15. Skidt byt, for nu skal I se lige paveri. Hvor nøglen? Åh, jeg vil glemme den. Det ligger jo knap nok et stenkast fra vandet med sydvendte stuer og en suite. Og her har vi sove, næ bad, næ køkken med fritlagte spær. Kan I lide det? I får en bolig med masser af sjæl, så salser min bukser af flammet. Ellers tak. Vi vil have en ordentlig handel. Er det den slags fordom, du har med ejendomsmæglere, så kom ind til Nybolig. Her forstår vi, at en ordentlig fremvisning er en del af en ordentlig handel.